Jo, men hvis du dræber mig, så dræber jeg dig ihjel. Det synes jeg faktisk er fair. Velkommen til en ny episode herinde fra Pondus SMP-serveren. I dag skal vi bygge på noget andet end basen. Også selvom der faktisk er blevet bygget lidt dernede. Prøv at se. Jeg har fået min små svampebobhus til at lave os dernede. Jeg havde lyst til at bygge et eller andet. Jeg var i byggehumør. Og så tænkte jeg, er det nu, jeg starter med at bygge på basen? Nej, for jeg har ikke helt nogen idé om, hvad det er, at jeg lige skal bygge. Selvom der kom et par idéer sidst, som jeg måske overvejer. Men jeg er stadig ikke sikker på det, fordi det var sådan noget militærbase, hvilket... Altså, det lød ret fedt, ikke? Hvis jeg kunne bygge sådan en masse militære ting med sådan at have nogle ubåde og sådan noget rundt omkring, nogle fly i luften. Men jeg ved ikke, hvor pænt det kommer til at blive. Og det er lidt mit problem, så jeg har lidt overvejet bare at bygge noget slot eller noget borg i stedet for. Men jeg skal bare lige finde ud af, hvordan det lige præcis skal se ud. Men hvad skal vi så lave, hvis det ikke er det, vi skal bygge i dag? Jo, seri, vi skal bygge et fælles projekt. Mhm. Endnu et af slagsen, fordi jeg kom på Team Fængsel sammen med... Beduna, og Torden, og Damis, og Anders. Ja, vi var et rimelig stort hold, men det var simpelthen fordi, at vi havde regnet med, at der var nogen, der på ferie. Men de fik ikke lavet det der, så nu skulle det laves nu. Så vi var et kæmpe hold med en masse gode idéer. Og at bygge et fængsel af stik, det var en interessant opgave. Og hvordan vi løser den? Jamen, det kan I egentlig bare se lige her. Det startede dog, vil vi lige, ja, bare lige komme til at... Fald lidt i snak. Kan slik blive rådnet? Ja. Kan det? Ej, det kommer an på, hvad du mener med sådan, du ved, rådnet. Altså, det kan godt blive for gammelt, sådan, så det bliver harskt og sådan noget, men jeg ved ikke, om der kommer mug på. Men er det ikke der det bedst, når det sådan er lidt hårdt? Jeg tænker piratos. Ja, piratos også. Ja, det er rent nok. De bløde og piratos, det er kratte med det værste nogensinde. De skal være helt stenhårde. Ja, piratos, de skal bare næsten ligge et år, når du køber dem. Ja. Det skal være sådan, hvis du taber en, så sprækker den. Altså, hvis det er meningen, det skal være hårdt, så er det fint nok, men ellers ikke. What? Noget af det skal også være koldt. En hård vingummibamse eller sådan noget. Det... Er der ikke de her engelske vingummier? Det er altså også godt. Hvad? Ja. Vingummibamse okay, er vi på team hård eller team blød? Det kommer da an på, hvad det er. Jeg skal ikke have hård vingummibamse, det er mærkeligt. What? Jeg vil bare kan have vingummibamse. Ah, så gode er de heller ikke. Men de små, hvis de er rigtig hårde, er det godt. Det skal jo de der store vingummibamser. Nej. Jamen, jeg vil slet ikke have det, altså. De der store lakridsvingummibamser. Nå, ja, for de der skibermix, det er rent, der er de bedste. Dem eller de der stjerne ting. Nej, jeg blander slet ikke, så ligner sådan alt godt for helvede. Det er bare sort med salt. Åh, hvis man selv blander slet ikke, de der karamel ting, de der små... Eller firkantede nogen. Ja. Sådan de der store firkantede blokke? Nej, helt små, så der går rigtig mange. Der ligner sådan en meget hård havfras. Nå, Malaco-firkanterne. Ja, yes. Prøv at se, jeg ved, hvad det er, jeg skal putte ind i folks hoveder. Djunglevrål, hvad synes vi, vil du nu? Ej, det gør ondt. Jamen godt. Ej, men hvor kæft, det er håbløst. Men min tunge gør mig ondt jo. Okay, hvad er yndlingsslikket så? De der blomster der, som er sådan nogle rør. Som er indhyldet i sådan noget rødt noget. Og sådan blomster, når man kigger på dem fra enden af, så ligner det en blomst. Alle de der små, runde nogen, der ligner pingvinstang, men ikke er det? Ja, lidt. Bare sådan delt op i 6 eller 7 stykker, eller noget. Er sådan noget hvidt noget ind i? Ja. Ja, de der røde stikker med noget hvidt noget ind i. Ja. Har du nogen idé om, hvad der bliver snakket om her, Damis? Overhovedet ikke. Er I aldrig nogen, altså... Laver ikke den sandsning, eller hvad? Jeg er ret sikker på, at Anders han snakker om noget helt andet, end det du næsten... Nej. Har I også nogensinde gået blandt selvslikafdelingen, ikke? Mhm. Også lige smagt på det, før at I puttede det i posen? Nej. Det er så kritisk. Det er direkte i fængsel med. Altså, skal det være vand, eller skal vi lave noget, der ligner vand, men er en anden blok, som... Det kunne være sådan noget slik-agtigt. Ja. Men ikke det der med glas der, hvor det sådan fælder ned? Willy Wonka chokolade ting. Det kunne være hånd, ikke? Glas, bare lave den i sådan flere lag. Så det sådan tager tog ud. Eller vil det se for klamt ud? Altså, Beduna prøver at få chokolade. I gang i business derhen med noget honning i hvert fald. Nej, det er gratis, mand. Jeg var hen og kigge i din armor shop, ikke? Apropos. Og folk siger simpelthen, at det er uendelig dyrt. Mm. What? Ja. Fordi lige hen i køneshop, ikke? Lige bagved. Der kan man købe netherite.
Ja, for præcis samme pris, som mit koster. Så der her sparer du bare diamanterne. Men mindre han har sat priserne ned. Den lille skruebrækker, det tror jeg måske, han har gjort. Nej! Okay, det kan godt være det samme. Jeg ved det ikke, jeg fik bare at vide, at folk, at det var billigere. Jeg har ikke tjekket. Willy Wonka. Ej, hvor ser det ulækkert ud i den originale film. Hvad er det, den gamle? Ja, fandme klamt. Bare en pool med tynd mave. Jeg kan vist sidde, du griner i. For de der Oompa Loompa-seng, de var bare ikke gået i dag. Det var sindssygt. Fucking hell. Der er nogen på Twitter, der er oppe i det røde felt. Men er det mig, der dør? Ja. Nej, fint. Nej, du er død. Au, det er mig, der dør. Der skal være en bro, ikke? Herfra. Ja, ja, ja. Okay. En hængebro. Åh. Men hvordan laver man den af slik? Sæt dig. Man kunne også have en, en gid, ikke? En eller anden angriber, så stå på den anden side. Og så kan man bare stå et sted, og man bare tyrer den over. Skal vi ikke næsten have sådan en iron golem stående ved udgangen? Jeg kan ikke finde, jeg bare hjem. Jo. Og så kan jeg have et eller andet godt sliknavn. Lange Jan. Vi skal også have et eller andet sted, hvor der er glas imellem, og så kan man komme ind og besøge og snakke med folk. Tak, ja, du er godt klar over, at det der weed, det var det første, jeg lavede inde på serveren overhovedet. Laver du weed? Oh. Har du ingen respekt, Saki? Wait, det er rent, og hvad? Jeg lige vil lave torden. Bostin. De skal lave en celle til bedønder. Direkte i fængsel. De skal være hvid og pink, skal de ikke? Fordi... Rød. Så passer de lidt mere til selve bygningen. Hvis vi laver dem røde og hvid. Vi behøver jo ikke kun lave concrete. Jeg tænkte lidt på pink, terracotta. Okay. Fordi den ligner lidt den der farve på billedet der. Ja. Men er den ikke virkelig håbløs? Eller? Er den ikke sådan lidt død? Den er flot. Hvad mener I? Tænker, hvis du går ud og køber sådan en par myntestang der, ikke? Og du får sådan en farve der. Den er altså for gammel. Den er virkelig misfarvet. Det er rigtigt. Det kan du godt lide. Nej, den skal være helt sådan læbestiftsrød. Altså, okay. Blaze til at cutte her, den er pretty cool. Den er flot og sådan noget, men det er jo ikke lige en slikstang. Det var en dør. Nå, den der, wow. Hvad fanden har du tænkt på det, Amis, der? Det var ikke til slikstokken, det var bare en pæn blok. Nå! Ja, okay. Right, den er da meget sådan slikfarvet. Den er da... Ja, ja. Og vi kan lave bolcher med den. Eller hvad hedder det? Slikpinden, som små nu. Ja, yeah, bare med sådan en indrød på. Ja, ja. Det er præcis. Nu snakker vi. Det har vi gjort hele tiden. Ja, så det er dværge, der er kommet ind. Nej, du er da godt kommet ind hjem der. Den laver det på mig, den der. Nej, så kravler sådan. Hvis du bare venter med at åbne den nederste, ikke? Så bare åbne den øverste. Wait. Ja. Yes. Det kunne være sådan lidt hegnagtigt. Ja. Yeah. Man kan altså, gå lige igennem den, men... Jamen, jeg var ikke færdig. Det var bare lige for lige at lave sådan en lille gradient, ikke? Ej, det er pænt hegn. Nu lyder det ikke pænt, jo. Nej, ikke sige. Eller hvad? Det er bare en regnbue, ja. Ja. Ej, nu er det for meget. Nu er det ødelagt. Ja, simpelthen så nederen. Altså, den helt røde farve, den vil jo ikke gå til, hvis vi laver virkelig lyserøde. Hvorfor det var ikke? Også det, jeg tænkte. Jamen, jeg tænkte på sådan en pink-agtig en. Prøv at kigge på tårnet, Sikken. Eller ikke det der ud mod? Nej, den er også det der lyserøde. Ja, men hvad synes I, den hvide er på det? Jamen, den er jo sådan meget pink-pink. Ja, fordi der er pink-belysning på det hele, så det hele ser pink ud, selvom det ikke er pink. Ja. Mm-hmm. Men det betyder ikke, at lyserød ikke ser godt ud med hvid, jo. Hvad? Har du lavet chokoladepander? Nej, chokolade bare nu. Hvordan er det, din klap sidder? Det ligner der slet ikke. Ja, det er meget ikke orange. Det er lidt svært at se nu. Hvorfor er det kønne, har en McDonald's-medarbejder på? McDonald's Drive-In har de også stået. Det er nok derfor, at kønner den skin på. Den bliver lukket nemlig, fordi de sender menneskehoveder herhen. Okay, så hvad var herinde? Jeg kom ind ad døren.
Ja, så er der, jeg tænker, kantine til højre, der leder ud til gården. Jeg er ikke helt sikker på, at det giver mening, men jeg tror, det bliver okay. Og så er der sådan noget mødelokale herinde, hvor you know, dem, der skal ind og møde og snakke med fangerne, de kommer herind, og så fangerne står på en anden side af en væg, og så er der noget glas imellem. Ja. Og så kan man snakke med dem. Okay, giver mening. Og så skal vi have en trappe op eller sådan noget her. Jeg viser bare ikke, om vi skal blokke det af, sådan så fangerne ikke kan komme herud. Og komme direkte ud til døren, der leder ud til friheden. Det kan godt være, at vi skal have en god idé. Form for security dør. Ja. Imellem. Ja, måske en vagt, der står inde, ikke? Vi har en egen gående. Ja. Ja, jeg laver køkkenet. Det er mit job. Ja. Woo! Hvad er det der? Ja, hvad er det? Nej, du har lavet det om. Du har lavet det her væk, jo. Det er Candy Floss. Maskinen. Simpelthen, du. Nej. Det er vi har et problem med barvæggen, ja. Åh, ja. Nej. Nej. Det er den bliver vi glad for. Der er en blok lige der. den kan man ikke se ud fra alligevel. Man kan lave sådan lidt præcis den blok. Der kan vi lave en eller anden slags affaldscontainer eller sådan noget udenpå. Nej, fordi man kan ikke se den ud fra alligevel. Det er fint. Oh. Fordi der kommer sådan en chokoladekant, som ja, det er, den er god. Chokoladekanten har reddet os. Vores fængsel ser rimelig sjovt ud fra afstand. Sjovt? Ja, det gør så. Er sjovt godt? Det kunne godt være godt. Kunne det være godt? Ja, det kunne det faktisk godt. Så... Jeg tror også, der kommer andet op på toppen, ikke? Nogle slikpinder omkring. Vi ændrer græsset til noget andet. Og sådan, måske noget på siderne. Det der, glazing der på hver sit niveau, det skal også lige laves, så det er sådan buer lidt. Ren af vinduer mangler vi. Lige snart vi placerer dem, falder det helt sammen. Det skal nok blive godt. Ja. Så det... Gårdhaven med noget pigtråd mangler vi også, ikke? Jo. Ja. For det sådan er det meningen, at døren ud til gården er skæv? Ja. Okay. Det bliver ikke bedre. Men det bliver godt lige snart, vi laver gården. Er det meningen, der er lavet de der hvide bloks der? Nej, det må godt blive ændret, hvis det er. Det var bare lige for at lave den blok, så det kan falde sammen. Tak, hvis du bruger blå etalotten til museum, og det skal gerne være den allerførste, du fik. Ja, det er, jeg har klart nummereret den. Det er ikke bare en tilfældig. Altså, jeg ved heller ikke, hvor min. Jamen, den allerførste er faktisk inde i Zune, men den nakker I ikke. Fordi det er Zunes. Men I kan få nummer 2. Så må du lige komme med en, som vi lavede, som om man var. Ja, har I skaffet noget kage? Jeg har skaffet 12 stykker. Sådan. Men jeg tror næsten, du kan få det lige så billigt, hvis du går hen i min base, ikke? Jeg har ikke nogen emeralds. Ja, det, hvis du lytter, inden du snakker. Hvem er det, der bor i den forest biome? Jeg kommer til at gå igennem portalen. Jeg er ude ved en eller anden skov nu. Du er ikke i tvivl, når det er vores. Nej, det er ikke jeres, men altså... Det er fordi, jeg bare fandt en eller anden random, jeg var inde i netter. Nede ved sådan en skov med noget potsen. What? Men jeg ved det heller ikke, hvem det er, der har valgt at lave en portal her. Jeg går ind igen. Okay, jeg skal bruge en blå axolotl for dig. Nu slapper du lige af. Vi kommer ved at lave kage til dig. Yep. Det er sådan set ikke. Ikke mere. Nej, det er rent, at han dirigerer rundt med mig, faktisk. Jeg kunne selv ind og hente lidt kage, altså hvad fanden. Det synes jeg vel... Det er en okay service i hvert fald. Jamen nu er jeg gået i gang med taget. På det her skide lort. Wow. Er der en statue? Nej. Nå. Vi snakker om, at man kan lave en kælder, og så kan man bygge et eller andet, hvis det er. Den må godt tænke. Ja, tak. Men jeg tænker, at der er et leaderboard over devs. Og så har vi også tænkt, at så skrive Pondus bedste miner resultatet for det. Og det ser rimelig guf ud, faktisk. Nå ja, det er direkte for Google. Klassiker. Ja. Har du set det indeni? Nej. Så har vi vores små, Tilde blev sur, og kaldte lidt buer. Så små steder til ting. Og så skal vores skold stå indeni. Undskyld, bad. Bliver du sur over, at vi kalder det buer? Nej. Sagde, det er lidt underligt, at du kalder det buer, eller sådan noget. So mad. Men jeg kan også godt, har I set det, man kan lave... Hey, du skal lige give mig dine vinger, by the way. Nu slutter jeg lige, du slapper af.
Fordi hvad? Dine vinger, det er de første par vinger, så de skal være herinde. Jamen, dem har jeg givet til han. Du har ret meget på, de første på. Nej, nej, jeg gav dem til han. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Så du kan godt aflevere til museumet her. Det du ikke har set, det er anden, han rammer under mine vinger. For resten. Ja, men har I noget scaffolding? Nej. Altså de der små buer, man kan lave med dem, de er så altså pæne. Bimse, så skal vi aflevere din beacon. Jamen, det har vi ikke skrevet på herinde endnu. Så det bliver kælderen, og det laver vi ikke nu. Okay, og det jeg sker, det er, at nu får I lige sådan en ekstra lolle der, når jeg får noget kage. Ja. Kom hen til jeres factory derovre. Men det er godt, at jeg har ekstra vinger. Jeg har lige været hen og hente den vand. Så. Ja, det er klart den første. Den er ikke lige blevet stor. Nej, hvor er den lille? Nå, no, du er lige breathing. Ja. Nice. Ja, den bliver stor en eller anden dag. Hvad fanden sker der her? Jeg tænker, vi det er vores fængselsindgang. Kan du lide vores store port? Og nu er Kim. Yep, nu er du fanget. Hvad fanden? Du er fanget. Stop. Jeg skal ikke være her. Wow. Nå. Ty. Der er mere. Der er mere. Ty. Værsgo. Prøv at den rød direkte ind i kantinen. Hvad? Så. Wait. Hvor meget kage skulle du bruge? Det er jo godt, at vi dekorerer med mere kage. Det ved vi ikke endnu. Det bliver sådan Sagi, en... hvad gør man lige her? Jamen det er, du er fanget. Der er en vej op, kunne det her. Nå, der er kage der. Wait, hvad hvis man... Nej, kunne! Det er det tilbage i fængslen, der. Men hvad? Det er det samme som en enderpøl. Pis fart, det er det. Hvor rener vores honningesø. Sorry. Det er faktisk... Man kan ikke engang flyve fra dem, hvad fanden. Nope. Ah, sikkert. Hey! Nå, okay. Det var mig, der er dårlig. Nej. Så hvad har du lige hentet? Hvad hentede du? Var det mere jern? Nej, jeg skulle have vundet flere græskar. jeg hentede også græskar med lån hos dig. Jeg lægger mærke til det. Der er der også en eller anden, der har junket sugarcane. What? Hvordan opdager du overhovedet det, når der er så meget knald på? True. Hvem fanden tager for den sugarcane med damage, når der er uendelig i spawn? What the fuck? Du er færdig, mate. Du er færdig. Så må vi... Åh nej! Jeg fanger ham ikke. Kom, hvis du dræber mig, så dræber jeg dig ihjel. Det synes jeg faktisk er fair. Jeg har faktisk nogle ting, der jeg godt kunne komme på museum. Jeg har... Kan I huske den keys, der stod inde i End? Med alt vores enchanted ledergear fra dragfejlen. Der blev sat en keys, og der har jeg flyttet en shulker og gemt til museum. Så det er alle vores ting for det. Det er sådan sagt. Fuck, hvor nice. Hold kæft, hvor er I anti-hype for det. Hvor er fucking fedt det er. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Kæft, det er bare nice. Og det er fedt. Og så kan du bygge sådan en lille område. Ja. Og så med en armless dance. Ja. Lave sådan en scene. Ja. Og så bygge en drage. Hvad vil du have med, hvis jeg næsten har dræbt Danny? Har du gjort det? Næsten. Damage er et halvt OP. Hjernet er dårlig humør lige nu. Show me en grief for min teammate. Show me dræber mig sekundet, jeg spawner ind. Nej, jeg står og bygger tøj. Han vil sin blod nu. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hans optagelse. Jeg har dræbt hans optagelse. Det var værre sikkert. Ja. Du dræber hans optagelse. Han dræber dig. Ingame, du dræber ham i AL. Og sådan gik det til, at vi fik bygget fængslet, eller hvad, vi fik også have startet på det, og det ser nu sådan her ud. Starten på en bryllupskage, eller hvad, det er det lige skulle ligne hernede, og jeg har lavet en lille bitte smule videre på det siden sidst. Så øen er nu sne hele vejen rundt omkring, sådan, så det ligner, ja, jeg ved ikke hvad det ligner, en eller anden form for glasur, eller en eller anden slik, kalder jeg sig, man kan spise noget vaniljeis måske, hvad ved jeg, et eller andet. Og så rundt omkring er der en masse krymmel, og det der selvfølgelig gemmer sig hernede under, det er en form for lys. Bare lige sådan så, at der ikke spawner en masse mobser. Så det skulle meget gerne være mob-proof nu.
at man ikke bliver bombarderet med creepers eller eller andet, når man bare render rundt her. De kan godt komme derindfra, fordi der er vist et par steder, hvor de godt kan snige sig hen over her. Hernede eksempelvis, ikke? Fordi de kan ikke hoppe, når de er på det her. Men hvis de kommer ind på den her blok, kan de godt hoppe op. Så ja, det kan godt være, at lige skal ændre det. Fordi jeg blev angrebet et par skeletter og et par zombier, der kom forbi. Men ellers så tror jeg, at nogenlunde det er det på selve øen her, der er færdig. Så er der selve bygningen, ikke? Der skal stadig lave lidt, fordi vi snakkede lidt om, at der skulle være nogle vinduer ind til cellerne. Med selvfølgelig nogle trammer for, eller noget lignende. Og så gårdhaven herude skal så også være her. Og der, vi kan måske lige komme med et par forslag, fordi jeg skal lige finde ud af, hvordan hegnet skal se ud. Men vi kan lige prøve at brainstorme lidt på det her, så kan vi lige høre, hvad det er, I synes. Og det kan også godt være, I kommer med gode idéer. Men lad mig vise jer rundt i fængslet. Så vi kan starte her ved indgangen. Den ser rimelig fed ud, ikke? Vores port ligner, det skal laves ud af chokolade eller sådan noget eller andet. Måden man går ind på er knap så fed. Altså man skal lige sådan lidt åbne, lidt forskelligt. Så har vi en dør her til venstre, hvor man kan gå ind. Det er her, hvis der man gerne vil besøge. Så kan man sætte sig herind og vente på, at fangeren kommer ud. Og så kan man sidde og snakke sammen her ind igennem. Eller man kan komme ind i fængslet her. Forbi vores vagter, som muligvis bliver Mester Langejern. Han har ikke lige noget navn endnu. Men han står selvfølgelig her og sørger for, at de kan komme ud, fangerne. Selvom det kan de godt lidt. Indtil videre har vi bare lige en knap her. Det kan godt være, man laver det om. Hvad ved jeg, at det skal være svære at flygte fra. Jeg har nemlig lavet herinde op. Vi havde en knap her til vores eneste celle. Men nu har jeg lavet det om til en lever. Jeg ved ikke, om det er godt, men det tænker jeg måske var bedre. At man ikke kunne åbne den indenfra, fordi det kunne man før i tid. Men sådan her ser cellen egentlig ud. Og der kan man kigge direkte ind til kantinen. Man kan kigge ud, lige så snart man har vinger på, kan man selvfølgelig snige sig igennem, men det kommer de ikke til at på, når de er herinde. Vi snakkede lidt om, at vi kunne lave nogle fangedragter, og så smide noget curse binding på noget læder. Men jeg ved ikke helt. Vi har ikke lavet det endnu, og jeg ved ikke rigtig, om vi har en curse binding village eller noget. Så det må vi lige finde ud af. Ovenpå er det så meningen, at der skal være flere celler. Dem har vi ikke lavet endnu, men de kommer også på et eller andet tidspunkt. Det kommer ikke til at være særlig godt beskyttet det her, vel? Fordi man kan jo godt bare grave sig direkte ud igennem siden, og så er du faktisk mere eller mindre mod friheden. Vi snakkede om at smide en ældre guardian hen, men selv der er der sådan huller i, hvornår man får det, den forbindelse der. Så ja, jeg tror bare, det bliver et, hvis du flygter fra fængsel, så er det bare evig hen til torturkælderen, og så pumpe min rumpen til evig død, tror jeg, eller sådan et eller andet, fordi altså, det må man selvfølgelig ikke. Man skal ikke flygte. Det bliver lovløs herinde. Det er der ingen, der har lyst til. Det må være lidt under system, ikke? Men jeg tænker heller ikke, man har lyst til at flygte, fordi prøv lige at se her en kantine, du. Der kan du tage hen, ikke? Og så er der andre sodavand, der er chokoladebar, der er sådan en dåse, hvis der man er mere til det. Der er en automat herhen, hvor man lige kan tage hen og bestille et eller andet, ikke? Der er en kage, der er candy floss, altså der er alles. Der er en ting, der mangler, som vi godt lige kan bygge lige nu. Og selvom... Ja, der er faktisk ikke så meget plads til det, som jeg lige regnede med. Jo, vi kan bygge det her måske. Det er faktisk et okay sted. Nu skal I nemlig se løjer. Så vi tager lige sådan sådan et stykke chokolade her, ikke? Smider det her ned. Og så oven på det skal vi have en enkel armor stand. Og ved du nu hvad? Vi skal have... vi skal faktisk smide den helt op. En armor stand mere. Og så skal de have en hjelm på begge to. Sådan der. Og oven på den anden. Fordi så ligner det nemlig lidt, ikke? Okay, det kan godt være, at de skulle være placeret på nogle andre vinkler. Men vi kan godt lige prøve bare lige at se, hvordan det her det ser ud. Sådan der, piss den i face. Man kan stadig se det. Okay, de skinner ikke lige så meget, som jeg gerne ville have haft, de skulle gjort. Kan vi vide, om vi kan ændre det, hvis der vi smider en stær på i stedet for måske? Det ser jo meget bedre ud, det der. Til gengæld kan man se ind igennem her. Godt, den er væk. Den skal lige raves. Aha, det kan man ikke længere. Smask. Og kan vi lige smide noget carpet om på. Og så kan vi måske gøre sådan et eller andet. Nej, det ser måske lidt for voldsomt ud. Så skal vi bruge en item frame med en trapdoor. Så vi igen kan lave det håndtag, vi også har på vores candy floss og vores vending machine. Og så smider vi sådan et der banner på, ikke? Og så nu skulle vi meget gerne kunne se, hvad der er det lignende her, ikke? Det er selvfølgelig en popcornmaskine. Og selvom jeg er ikke helt tilfreds med, hvordan den her stær, den vender. Det ville være fedt, at den vender den samme vej, som den gør her, ikke? Den vender ud af. Men er der en måde, vi kan gøre det på, hvor vi ikke kan se direkte ned til hullet på den her? Jeg tror, det er det pæneste, vi kan opnå her. Så det indendørs er nu færdigt. Vi har kantinen, der må være mad nok for dagen.
Og så derovre på, det får vi lige bygget på en eller anden tidspunkt. Jeg ved ikke, hvor mange etager vi har tænkt, der skal være, fordi så mange er vi jo heller ikke på serveren, at det som sådan vil altså, gøre noget. Vi kommer ikke alle sammen til at sidde fængsel på samme tid, tænker jeg. By the way, ovenpå vil vi nok gerne have bygget. Vi snakkede lidt om sådan noget, en stor vingummibamse, måske nogle bolcher. Det vi også gør plads til hernede, det er at lave nogle slikpinde, som også kommer til sådan at være rundt omkring på øen måske. Men lad os prøve at kigge på hegnet og se, hvis der er, at I laver et par udkast til det, ikke? Så kan vi lige prøve at se, hvad det er, vi synes, der er pænest. Okay, så jeg har lavet tre forskellige designs her, ikke? Så vi har på højre side den helt klassiske, hvor vi har iron bars, og så har vi det her op, som skal ligne, at det er det pigtråd, det er kopbap her. Så er der, og alt efter sådan højde og sådan noget, hvordan det lige skal se ud, det ved jeg ikke helt nu. Jeg har bare lige lavet de samme stikstokke, som vi har herinde, med den meget falmede farve. Det havde vi en stor diskussion om det skulle være den røde. Okay, vi havde en stor diskussion. Det var mig mod alle andre. Fordi jeg synes, de røde ville være pænere, men vi kunne bygge efter et billede, hvor de så mere sådan havde. Så ja, det er den form for stikstok. Hvis du nogensinde får sådan en, ikke? Så der ser sådan ud, og spiser den. Jamen, held og lykke. Du ender nok med dårlig mave, kunne jeg forestille mig. Men, så det er den første. Og jamen, jeg lavede bare de stikstok her, og de kommer nok til at pege indad, når de så går rundt om hjørnet, og så bliver det nok gården. Yes. Men, så har vi nummer to design, som er, ja, jeg ved ikke, der er nok ikke rigtig noget af det her, der er sådan udpræget sådan slikket, men jeg tænker også, det er fint, at det kommer til at ligne lidt fængsel. Så der har vi nogle af de her lightning rods, og så har vi noget af det her kæde her. Og man kan så ikke komme igennem den. Selvfølgelig kan man, hvis der man har vinger, men det kommer folk, der er indsat selvfølgelig ikke til at have. Det sidste design er lidt det samme design, som vi har indvendigt. Så det ser sådan her ud. Ja, yeah. Og der satte jeg bare nogle trapdoors op i toppen. Så yep. Det er umiddelbart lige de tre, jeg lige kunne komme på. Det kan godt være, at der er flere ting, og det kan godt være, at der er bedre måde at lave dem på. Så giv mig til at skrive ned i kommentarerne. Og så kan det være, at vi prøver det af. Hvis I har nogle gode idéer til, hvad der skal være i gården eller andre steder ved selve vores fængsel, eller noget, vi skal have indvendigt, eller skal der være noget kælder. Vi snakkede lidt om at have en heks måske et sted, ikke? Fordi vi også, et andet tema, vi sådan kom tilbage til, det var sådan noget Hans og Grete, som vi sådan tænkte på, når det var, vi tænkte slik og pandekagehus. Det kan godt være, at vi har en heks et eller andet sted, ikke? Som måske kommer til at være fængselsbetjent også. I don't know. Men det var så alt. Det, vi har bygget indtil videre, og jeg tænker, at det er en rimelig god start på noget, der nok skal blive godt. Jeg tror lige snart, at vi får bygget det her rundt om, så kommer der til at ligne lidt mere et fængsel. Og ja, hvis jeg har andre idéer til, hvordan vi skal få det til at ligne endnu mere et fængsel, jamen kom meget gerne med det, fordi det ligner lidt en bryllupskage in the making, eller noget juletema. Men det skal nok blive fængselsagtigt, og det skal nok få et ry for at blive fængselsagtigt. Og hvis I har andre idéer til broen eller sådan noget, vi snakker lidt om den er gid, men jeg ved ikke, om vi har en ged, der er sur, og den sådan kan skubbe folk hen over hele det område der. I don't know. Vi skal også bygge et rør, hvor der er det, der kommer ud fra, fordi lige pt. Så er det bare. Så er der bare honning, og det kommer ikke nogen steder fra. Men ja, det skal vi nok også have lavet. Så det er planen, det er projektet. Jeg håber, I har nydt at se med på den her video. Hvis I har, må jeg bare gerne give en like. Og så håber jeg, at vi ses igen næste gang, da jeg laver en video. Kan I have det rigtig godt. Indtil da. Og vel...